Jeg hedder Kenneth. Jeg er 34 år. Nu er jeg herovre på mit 12. måneds sidste afsluttende der. Og jeg kan se hele udviklingen igennem, at jeg har fået meget pænere hår om, hvor jeg har fået transplanteret. Folk har også bemærket det. Jeg har fået rigtig mange komplimenter om, at det er blevet meget pænere. Og der er folk, der er kommet hen og spurgt, hvordan jeg har fået gjort det her. Så der har jeg virkelig fået startet noget dialog og fundet ud af, at der er mange, der faktisk har samme ønske også, men bare ikke har fundet ud af, hvor man gør det. Min klare anbefaling er, at hvis du går derhjemme og er lidt ked af det over, at dine hårgrænser eller at dit generelt hår er tyndt, så kom afsted og få taget en forundersøgelse, om ikke andet. Find ud af, om de kan hjælpe dig. Til andre folk, der går med tankerne omkring at få lavet en hårtransplantation, så vil jeg klart sige, få det gjort med det samme. Jo før du får gjort det, jo længere tid kan du gå og nyde det. Jo længere tid du udskyder, jo mindre tid får du til at nyde det flotte resultat.